Mens du står bare en lille smule op. Hvis du forsøger grænsen en lille smule, men husen præcis ser du på. Ja, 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 ja. Så han ikke kunne gøre det, han var frem. Men at han er regler, jeg tror, han ikke så stod det, ja, ja. Der, sådan, der. Sådan, der, helt stærkt. Så lige lære den der ansigt, højne lidt mere. Så prøv at kigge her på højne. Ja, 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 det der. Det igen, så han netop bliver derinde i målet, det der forhold.